Altså CCN som sagt et gammelt familiefirma, som går over i 3. generation nu, og vi består af 3 divisioner, hvor den største division er oliefilter, hvor vi leverer oliefilterløsninger til hele verden. IT-hotellet er meget kort fortalt en hostingvirksomhed og konsulentvirksomhed, der tager ud og hjælper kunder med enten egne server eller hosted server i vores hosting facility. Ja, vi havde det problem, at når vi fik en ny bygning her omkring, så skulle vi trække noget fiber, og den sidste fiber, vi trak, den kostede 120.000 at lave. Så snakkede vi jo lidt med IT-hotellet, og de fortalte, at de havde de her radiolinks, og det kiggede vi lidt på. De endte med at bruge en punkt-til-punkt og en punkt-til-multipunkt løsning, fordi de havde et behov, der hed, at de havde 3 eksterne lokationer og 1 hovedlokation. Og det lavede vi så med at pege en antenne en retning og en anden retning og koble 2 lokationer op på den ene og en på den anden. Så vi fik sat antennen op og antennen op derovre, og så har vi jo sparet nok 100.000. Vi valgte en punkt-til-punkt løsning til CCN'en ud fra et ønske om, at det skulle være så billigt som muligt i drift. Og det kunne vi hjælpe dem med en punkt-til-punkt. Da investeringen selvfølgelig er lidt højere lige til at starte med, men er kostfri på sigt. Vi også har ikke noget med routing og sådan noget at gøre. Vi kører jo i samme IP-segment, som vi gør her i Headquarter, så vi skal ikke rute tingene. Det kører bare videre, som om vi havde trukket et kabel over direkte eller en fiber. Jamen altså, fordelene ved at vælge et radiolink er helt klart etableringsomkostningerne. Hvad enten man ønsker at grave en fiber i selv og selv have en fiber, eller leje den. Nu har vi jo lavet en løsning, så vi faktisk også er klar til den næste bygning. Og den kan vi lave rigtig, rigtig billigt. Nu har vi jo det initielle setup med master og det aktive del, så vi vil meget hurtigt kunne etablere os. Vi har faktisk også fået en bygning her ved siden af, som vi bruger som festlokale, hvor vi ikke har haft nogen internetforbindelse over, og vi ikke havde tænkt os at lave det. Nu kan vi få den med os.